For mange byboere gælder det om at komme ud af byen i weekenden. Rutebilen er på vej til Dragør, og undervejs gør man holdt på Sundby Vesterplads. Her bliver den fyldt med passagerer og er nu klar til afgang. Dragør er oprindeligt en søfartsby, men da Amagerbanen åbner i 1907, bliver byen et populært udflugtsmål. Folk lejer sig ind hos fiskerne og senere på Strandhotellet. I den gamle bydel er størstedelen af husene bygget mellem 1750 og 1850, og de ensartede og sammenbyggede huse er adskilt af de snævre gader. Dragør er kendt som gæssenes by. Fuglene er et lille bierhverv, hvor borgerne kan tjene lidt ekstra penge. Dragør er også en moderne by. Efter 2. verdenskrig vokser byen sig mange gange større. Det er blandt andet arbejdspladserne i Kastrup Lufthavn, der får flere folk til byen. Og børneinstitutioner er et krav i en by med mange beskæftigede. Et af de mere traditionelle erhverv findes på Dragør Jernstøberi. I udkanten af byen, på grænsen til Store Magleby, bliver støberiet etableret i 1915. Her beskæftiger smede og arbejdsmænd sig med fremstilling af riste, kaminovne og bukke til drejebænke. I middelalderen var Dragør en del af Skånemarkedet og hjemsted for et stort årligt sillefiskeri. I 1700- og 1800-tallet er sillestimerne forsvundet, men i stedet er Dragør blevet til en søfartsby og førende inden for sejlskibsfarten som Københavns forbindelse til Østersøen. Byen har desuden væsentlige indtægter fra lodsning og bjergning. Alt dette er nu historie, men her i 1949 hører fiskeriet dog stadig med i bybilledet. Selvom Dragør ikke længere er en driftig søfartsby, er havnen stadig byens omdrejningspunkt. Havnen er stedet, hvor der sker noget. Fiskerne lander deres fangst af fladfisk, sild, ål og torsk. Lodsbåden glider gennem havnebassinet på vej til et af de forbisejlende skibe, mens Dragør-skiberne nyder en stille aftenstund i fritidsbåden. Beboerne værner om minderne fra tidligere tider, hvilket kan ses på de velbevarede huse i de smalle gader. Bevaringen skyldes i høj grad Dragør Bygningsfredningsnævn, og i 1944 har nævnet fået fredet 39 ejendomme. Men det er ikke bare de krogede gader og stokroserne, der trækker turister til byen. Om sommeren er de nærliggende strande et populært mål. I 1960 begynder turisterne også at komme østfra. I det år etablerer man en færgeforbindelse til Lindhamn i Sverige, og ruten tiltrækker mange svenske turister. Dagligt kommer flere tusind til byen, som her i 1974, hvor butikslivet nyder godt af det købedygtige folkefærd. Men utilfredse røster høres blandt de lokale, der er kede af de lange ventetider i de fyldte butikker. Der bliver mere og mere bestilt. Nu er vi 8 til at ekspedere i forretningen og et par drenge, der kører til færgen med varerne. Vi har anskaffet en kundenummermaskine, så alle kan ekspederes efter tur. Men alligevel har vores danske kunder været utilfredse med den lange ventetid. Men nu har vi fundet en udvej. Nu kan danskerne gå ind ad bagdøren til lagrene, hvor vi har ansat en forhenværende kommi, der så ekspederer disse kunder og samtidig gør telefonordrene klar. Det fungerer godt, og alle er glade. I 1999 ophører færgefarten. I stedet åbner den nye Øresundsbro, og Dragørs tid som fiskeri og færgeby er forbi.